Det der, det er vist fint. Nå, vi må heller lige hoppe ud af den her gang. Ja, der er ikke en folk. Jamen, velkommen til Skovhuggeren. Vi? Ej, fast, men prøv lige at se her. Der er kommet lastbil og det hele. Nøj, hvor er det godt, mand. Jeg er ved at få læsset de her. De her træbjælge her, dem har jeg været nødt til at sætte den der vej, fordi de er delme lige nøjagtigt, lige for lange til, og hvad hedder det, kan stå den anden vej der. Så det, de må altså stå sådan der. Nå, det er jo altså en lækker lastbil, den her. Den kom han og sat i går, og så skal vi bare have læsset varer, kan jeg godt fortælle jer. Nøj, det er godt. Nu skal jeg lige passe på de der gafler der. Det er fordi, jeg måtte jo over og hente dem med trukken nemlig, for de stod helt over på den anden der derovre. Nu tænker jeg, at skal jeg lukke den side igen der, eller det er mega smart. Man kan åbne de sider her på den her lastbil her. Det er altså lækkert der. Eller ikke lastbilen, det var en trailer jo altså. Nå, vi må heller lige fjerne ham her. Vi skal i hvert fald køre de der gafler, de skal ikke hænge i den der højde, det tænker jeg i hvert fald. Det duer ikke. Jeg ved ikke, om vi skal... Jeg tror bare, vi gør det, vi drøner ham herover. Sådan der. Nede med den der. Så får vi lige slukket denne gang. Fordi så kan vi jo godt komme i gang med at få læsset den ring. Det tænker jeg i hvert fald. Nå, jeg har sådan en... jeg har lavet en liste klar, så jeg ved, hvad jeg skal sælge nemlig. Og det passer mega godt, det her. Og der er faktisk, man kan tænde lys herovre. Wow, det var forkert, vi drypper for del, mand. Ej, altså, det er også min fjernbetjening, jo. Ej, den skal jeg altså ikke trykke på. Sådan der. Det er fordi, jeg har en fjernbetjening til den her, så jeg kan køre op og ned, nemlig. Åh, altså. Nå, der er lys i den her lygte her. Det er jo det, eller i lygte lamperne hedder det. Så kan vi ikke godt læse den her, uden at lukke den? Jo, det, vi skal jo også sætte noget bånd på, nemlig jo. Det tænker jeg i hvert fald. Vi skal have de der to vægelementer med. Dem har jeg også været overhentet, nemlig. Dem hentede jeg i går og sat op. Og så de skal have fire de der træbjælker, to af dem der, så skal vi overhave. De der to gange badekar, vi har derovre. Vi skal have nogle stole med. Vi skal have noget, hvad hedder det, geletter med. Og så skal vi have nogle af de der tagsbund med også derovre. For der er meget, mand. Nå, men der er jo ikke andet for at få sat i gang her med og få læsset lidt her. Vi tager vores elhættinger, og ja, det tænker jeg bare, det er ligesom det, der er mest nødvendigt. Vi løfter lige lidt, når vi kører ud her. Sådan der. Op med dig, Basse. Jeg ved ikke... det kunne godt være, at vi skulle... kan jeg tage de der? Med den her mund? Det ved jeg faktisk ikke, om jeg kan. Men jeg kan jo ikke se en. Det går. Jeg har målt ud, at de kan godt være på den trailer der. Men jeg ved faktisk ikke, om vi kan have dem. Ellers så kunne vi jo... jeg kan prøve. Altså, jeg siger ikke, det går godt der, men vi kan prøve. Så må vi se, om jeg kan... Ellers så må jeg... Jeg kan jo ikke komme ind med den der. Den er jo... Næh, vent nu lidt. Det kan være, jeg kan komme ind med min gaffeltruk i den der lastbil. For den er jo ikke særlig høj, jo. Nå, vi prøver lige den her først, så må vi se, om jeg kan ramme ind, uden at det går alt for galt. Jeg tror, vi skal nok rimelig meget lige på her, i hvert fald, tænker jeg lidt. Se, det der, det var ikke helt så lige. Jeg kunne godt tænke mig at komme lidt mere lige på. Sådan der. Kan vi ikke lige nå at få løftet over? Det kan vi faktisk godt. Ej, man kan jo ikke se en disse her jo. Det kan I godt se, ikke? Det er jo helt vanvittigt, det her. Nå, vi må prøve at hold nu fast, mand. Det kan jeg ikke, det her. Det kan jeg simpelthen ikke. Jeg kan jo ikke se, hvor jeg kommer til, mand. Altså. Hvad delen gør vi her? Jeg tror, ved du hvad, jeg tror altså, jeg prøver med, om jeg ikke kan få den der gaffeltruk ind, og så lige prøve at køre på med den en gang. Det tænker jeg, måske er det nemmere. Altså. Nå, vi har med ham sætter vi lige herovre. Sådan der. Nu må vi lige slukke ham i gang, fordi vi er nødt til at spare på vores strøm her. Jeg har jo ikke fået sat nogen af de der ting op til at kan lade. Sådan nogle ladestationer, men det skal jeg have på et tidspunkt. Nå, vi må lige ned og prøve med den der gaffeltruk der, om ikke den kan... Åh, det...
Den er altså ikke særlig høj. Jeg tror, at det er godt, den kan komme ind. Du. Nå, vi kommer ind i den. Og vi får lige løftingeren. Så må vi se, om ikke det kan lade sig give det der. Vi var lige skulle trække den her over, så synes jeg, hvis de er glemt, det er lidt til dem der jo. Nå, jeg havde elhest med op, fordi jeg skulle jo dele med... have skubbet dem der ind, nemlig. Så, nå, vi prøver, om ikke det her, det kan lade sig give sig. Det er måske lidt nemmere, tænker jeg. Må jeg dele med op, den her, den kan komme ind nu. Ellers så er jeg altså lidt på den. Vi skal nok rimelig meget lige på her, for at det her, det spiller. Vi kan jo godt lige trække dem lidt sammen, for tænker jeg. Så hvis nu vi tager den der, så kan vi måske bedre se en gang. Ej, der er det ikke meget plads her. Jeg kan slet ikke komme derud, hvor jeg skal se, hvor jeg skal... Åh, vent nu lidt. Det kan være, vi kan se for... Prøv at se, den her... Se, det der, det var ikke så godt, fordi der kunne jeg godt se, der ramte jeg et eller andet der. Se, det der, det var bedre. Ikke helt så godt. Vi skal lige have den her ned en gang. Nå, den må altså være her. Nu prøver vi lige en gang. Vi kører stille og roligt ud. Det må indikere... Ah, der er traileren i hvert fald. Så vi kan være, at vi kan komme ind her. Og prøv at se her, den her gaffeltruk, den kan lige nå... Altså, den kan også kun lige være der, den der... Det der væggelement der. Vi skal lige se en gang. Skal vi løfte den lille smule? Vi skal bare ikke ødelægge taget eller noget. Det her, vi er nødt til at køre lidt forsigtigt her, men det skal nok... Åh, den kan lige være her, den kan... Åh, det er... Ja, ja. Nå, hvor langt er vi fra siden derovre, og hvor langt er vi herovre? Øj, det der, det bliver skævt, tror jeg. Kan vi trække den lidt over mod til venstre derovre, tænker jeg. Tænker, nu vil vi lige køre efter de der lammer deroppe, så... Ja, det der, det er... Hvordan kan vi komme frem? Vi kører stille og roligt. Vi kan jo mærke, at vi ikke kan komme længere. Jeg tror faktisk, det er deromkring. Vi sænker lige den her gang. Og så bakker vi lidt. Sådan der. Vi løfter lige den her lidt. Sådan der. Det der, det var da mega godt. Ej, jeg skal altså lige ud og se en gang. Det bliver jeg nødt til. Her vi hopper lige ned her. Sådan der. Jeg tror, fik vi den ikke helt op til. Det tror jeg faktisk, vi gjorde. Og ved du hvad, det der, det er perfekt, mand. Skulle vi så ikke lige få noget bånd på samtidig med, når vi står her? Så er der en der, du. Ej, hvor er det altså godt, mand. Ej, det fylder altså også godt, det her, det gør. Nå, vi må... Ej, kan jeg komme op her, mon? Ja, sådan der. Nå, vi må lige have den, vi må lige have den anden på os. Nu skal vi bare lige den anden vej med den her grafetruk. Sådan der. Nå, vi må... Det var altså fedt, jeg lige kunne komme ind. Det gør lidt nemmere lige at skal se, nemlig. Hvor i alverden man er henne, nemlig. Det kunne være, hvis vi tager den her. Hvis vi bare tager det omkring. Og så løfter det. Og den vipper ikke, vel? Ah, nej, det gør den ikke. Hyha. Nu rammer vi ikke noget derovre, vel? Ah, nej. Nå, det var da lækkert nok. Nu må vi se, om vi kan ramme lige på igen her. Wow. Jeg bliver jo næsten nødt til at køre efter porten der, var jeg lige ved at sige. Jeg lige se. Vi skal nemlig ikke løfte den ret højt, når vi skal ind, kan jeg også se på det hele her. Så vi skal køre det over. Må det ikke, det passer nogenlunde der? Åh jo. Øvelse gør mester. Og så løfte lidt mere. Uden at ramme ind i loftet op. Fordi det duer heller ikke, så nu gør jeg lige sådan her en gang, fordi... Jeg vil godt lige have den lidt længere fremme der. Så jeg tror godt, vi kan løfte den der. Jo. Så kører vi altså bare stille og roligt her. Og lige snart den begynder at glide ind af på gaflerne, så er det jo fordi, vi har ramt den anden op bagved. Tænker jeg. Sådan der. Ned med den der. Og tilbage. Nu løfter lige igen, når vi skal ud her. Sådan der. Må hellere lige se, hvad vi laver her. Det der, det er mega godt. Kan vi ikke... vi sætter ham i ham, kan vi bare sætte herovre en gang. Sådan der. Ned med den der. Og så får vi lige slukket den en gang. Så... hvor godt, mand. Altså, jeg kan godt se, der er delt ikke plads til meget, når... Nej, den skulle have været lidt længere hen. Den skulle have været skubbet lidt ind til højre der, kan jeg godt se. Ved du hvad, det må vi lige gøre med grafstrungen engang. Nå, vi jobber ind i den igen, når den startede. Så kan vi lige skubbe den derudfra, tror jeg. Det er nok det nemmeste her, tænker jeg lidt. Sådan der.
Sådan der, mand. Nå, det er jo så den 26. vi er nået til. Og klokken er 8.59. Kontoen, den er gået lidt ned, fordi at der ikke lige været så meget indtjening her på det sidste, jo. Men det kommer der forhåbentlig med alt det her, vi får sendt afsted her, tænker jeg det. Så kan vi ikke skubbe den der lille tand ind. Skal jeg lige se engang. Sådan der. Det der, det var vist rigeligt, tror jeg. Vi får lige sænket ham her, så vi kan lige gøre den derovre til. Sådan der. Stop den, og så jumper vi ud igen. Så må vi lige have noget bomb på den der også. Men det er sådan, at jeg skal faktisk ned på brandstationen med noget, hvad hedder det? Den kan vi ikke sætte på, vi kan sætte på det her, sådan der. Jeg skal ned til, hvad hedder det? Åh, det der, det er perfekt, mand. Jeg skal ned til brandstationen. Nej, ved du hvad, vi lukker døren senere. Vi prøver igen. Jeg skal ned til brandstationen og sælge et læs, hvad hedder det? Træflis, og det bliver jo dejligt. Og så skal vi op til nogen. Så vi har engang været opfødt lang tid, så de vil også gerne gå ned og træflis. Så vi får da lidt indtjening i dag, tænker jeg. Hvad skal vi tage? Vi må nok hellere tage de her to badekar derovre til. Kan vi ikke tage det med den her, tænker jeg lidt. Det tror jeg godt. Vi må hellere få den startet igen. Sådan der. Vi står lige bare en gang. Sådan. Altså, den her, den vender bare på en femmer, kan jeg godt sige. Den kan altså bare vende. Åh, det går stærkt, når man først drejer her. Det er altså mega smart, det her. Hold nu fast, mand. Tror man kan lige nu... Wow. Lige nu at få de der to ind derud, uden at den er alt for meget ballade. Og den der. Så får vi lige den her hævet op en gang. Vi må hellere lige stå i bak. Nu håber jeg altså, det øverste der, det bliver stående. Og der skal jo altså... Pællerne kan jo godt gå ind sådan her. Du kan enten stille to den her vej på last, eller på traileren derovre, eller så kan man vælge at sætte tre den anden vej. Og så kan man jo selv synes, hvad der er bedst jo. Det her, det bliver spændende. Se, hvor har vi den der? Det der, det er... Hvor er det ikke, det er der omkring den der over? Det kan vi se ved. Wow, ja. Prøv lige at se, det kan lige nøjagtigt være her. Vi kan lige løfte lidt mere. Sådan der. Vi kan lige sænke lidt igen. Nå, det er jo super godt, vi får læst den her. Jeg ved, at de skulle gerne komme og hente den her senere i dag. Jeg ved bare ikke, hvornår han kommer. Sådan der. Så. Løft den her en gang. Og vi skal lige se, hvor vi kører. Det er fordi, jeg skal have lidt tilløb på her en gang, mand. Sådan der. Vi prøver igen. Sådan der, så kom mit dæl op. Det var dejligt. Nå, vi kunne tage... Hvad skal vi tage? Vi kan tage... jeg tror, vi tager nogle af dem herovre. Jeg ved ikke, om jeg kan sable de stole oven på hinanden øjne også. Det ville være rart, hvis jeg kunne, tænker jeg lidt. Nå, her kommer jeg med den her. Ja, det kunne jeg nok godt, hvis jeg lige tog mig lidt sammen her. Vi prøver det igen. Hvad er det? Okay, dem her, vi kan godt køre med to af dem her. Det tænker jeg, det er der ikke nogen far for i hvert fald. Så. Det er om at få kørt det hele ind her. Det bliver mega godt. Jeg håber altså, at det giver en ordentlig chat. Skejser til min konto, fordi jeg er lidt hårdt ramt, hvis ikke jeg får tænkt nogle penge snart i hvert fald. Det er altså ret så vigtigt. Nu tænker jeg, om ikke vi kan prøve at sætte tre paller ind på én gang her. Sådan så vi har lidt på siden der. Men jeg ved ikke, om jeg ved ikke, hvor langt jeg kan komme ud herover. Det må være fint, tænker jeg. Vi prøver lige... Vi kan jo nærmest se, når vi rammer siden over, tænker jeg. Vi kan nok ikke komme meget længere ud der end der. Og skal jeg se, hvor langt kan vi komme op. Vi kan være der omkring, tror jeg. Kan den komme? Nej, det kunne den ikke. Sådan der. Vi prøver at slå i bakken gang. Den skulle måske have været lidt længere over. Kan vi ikke gøre det, vi kan skubbe den der engang? Wow. Kan vi ikke skubbe den over med den her, tænker jeg? Jo. Sådan der. Skal den også blive derovre? Det er den ikke meget for.
eller hvad? Så vi lige kører det. Også bare lige for at få den første over, nemlig. Det er ikke helt så godt, det der. Wow, den er delt meget svær at styre, den her. Altså. Vi prøver lige at få det rykket lidt en gang til. Der er ikke andet for, jo. Det kan godt være halvsvært sådan noget her, når man ikke lige er mester til sådan noget her, jo. Sådan der. Det der, det må være fint, tænker jeg. Vi løfter lige, og så giver vi den bare noget gas der. Sådan der. Næste portion i rækken. Aha. Så kan vi sætte nogle stole i den modsatte side, tænker jeg lidt. Det må være fint nok at få gjort det, tænker jeg. Det er altså mega godt med sådan der halv her. Aha. Så får vi lige løftet lidt der, og slået i bak. Åh, det bliver godt der. Nej, altså, jeg siger jer, du. Ved I hvad? Der er nede hos ham der, som jeg kører og har nogle småjobs hos en gang imellem. Jeg kan godt fortælle jer, han er delt med ved at få ryddet ud i sit træ derude dernede. Der bliver godt nok hentet varer nede hos ham, det er helt sikkert. Det var tæt, kan vi komme på der. Vi kunne måske godt lige have kommet... kunne vi ikke lige have kommet lidt tættere på, tænker jeg bare. Altså, det er ligesom nødt til, for ellers er jeg bange for, at ikke få den sidste palle ind over den anden side derovre. Men nu kan vi prøve at se, om det her det er tæt nok i hvert fald. Sådan der. Så må vi se, om ikke vi kan trykke en palle ind over på den anden side derovre. Det bliver lidt snævert. Vi prøver lige en gang. Den der. Vi skal lige op over kanten der nemlig. Nå, vi henter nogle stole. Så må vi se, om vi kan få dem ind. Der er ikke en prøve. Og lige at se alle de trappel, jeg har fået ind også. Nøj, det er godt. Ja, jeg vil... så kan jeg godt se, jeg skal jo bruge nu, hvis jeg skal have dem. Jeg ved ikke, om jeg kan læse dem her oven på hinanden. Det ved jeg simpelthen ikke. Wow. Ja, det gælder om at lige at få trykket rigtigt her, inden man kører frem og tilbage. Jeg ved overhovedet ikke, om jeg kan få den her ind, eller jeg skal jo også have det med at læse oven på hinanden, jo. Ja, så kan jeg godt se, så kommer jeg jo til at skal... Nej, ved du hvad, jeg tror, vi kører ind igen her. Vi prøver så, om ikke vi kan få den her bukseret ind igennem der. Sådan den der. Kan vi presse den ind igennem der? Kom så. Ja tak, mand. Det er med godt kørt, det der. Skovhugger, du har rimelig godt styr på det her faktisk snart. Vi skal bare lige have den der lidt længere indad. Sådan der. Wupski. Det der, det var mega godt. Nå, jeg tror bare, at vi lader være med at stable de der stole oven på hinanden. Det bliver noget skidt, nemlig. Det bliver noget skidt, så jeg skal lige se, hvad har vi den der? Der er mange muligheder her. Nå, vi skal lige have den næste palle afsted. Ind i traileren der. Ja. Nå, vi må hellere se, om ikke at det hele spiller her. Aha. Jeg kan jo starte med at sætte den her herovre engang, tænker jeg lidt. Åh, den der. Hvor langt over kan vi komme der? Ja, vi skal også lige passe på, at vi ikke kommer til at sidde fast. Det duer ikke. Så går der først skidt ind, jo. Det kan jeg godt se, men så nu vil vi lige presse den der derovre, sådan der. Ja, det der duer ikke helt så godt. Men nu vil vi lige gøre den her gang. Sådan der. Ned med den. Det der, det var mega godt. Op med den der. Nå, inden at, jeg lige kører videre her, så bliver jeg altså nødt til at løbe og tisse. Jeg er ved at tisse i bukserne. Nej. Jeg er tilbage om et øjeblik. Så for del, mand. Det var altså godt, det der. Man skal altså også tisse en gang, men det bliver man altså nødt til. Nå, men vi kan jo godt fortsætte her.
Vi har jo lige to paller med stole mere, vi skal have. Så det må vi heller lige få gjort. Det er godt, det er, mand. Nej, mand. Okay, ja, hvad skal jeg ellers lave? Så skal jeg de næste par dage, der skal jeg ud, og jeg skal have hentet varer på mine produktionssteder, og jeg skal selvfølgelig også, jeg skal også ud med varer, sådan så vi kan få produceret nogle flere ting og alt det der. Der er masser at lave, kan jeg godt fortælle. Så det er nok noget af det, de næste par dage, de skal gå med. Det tænker jeg i hvert fald. Nu vil jeg lige køre ham her derind, sådan der, så kan vi... Wow, det der, det var ikke så godt. Vi prøver lige igen. Åh, den der, det der, det var lidt bedre, tror jeg. Og helt det med den der. Sådan, det der, det var perfekt sat jo. Ja, der er sådan lige et bump op over der, men den kan lige klare det. Den kan lige klare det, så det er jo meget godt. Den der ned engang. Og så den sidste palle med stole også her. Det ville være dejligt. Så. Jeg vil lige nå at komme ind her. Ja tak, mand. Boom. Altså ikke meget plads, man lige har at vinde på her. Jeg kan godt se, hvordan det er stolpe der. Men det går lige. Åh, den der, mand. Mega godt. Det er top nice. Så. Med den der. Ja. Det spiller her. Hvad delen er det, der holder deroppe? Hvad i alverden er det, der holder? Der holder en lastbil. Hvorfor holder han deroppe? Nå, det må vi lige op og se på, hvad det er for noget. Skal vi lige læse den her i hvert fald? Det bliver vi nødt til. Sådan der. Over til pause. Ah, det der, det var ikke helt så godt, var det? Det synes jeg faktisk ikke. Prøv lige igen. Åh, den holdt noget skævt i betrækket her. Sådan der. Et med den her, så herover en gang. Ja, der er faktisk rimelig god plads, når man først får det sat rigtigt ind her. I mellem pallerne, der er faktisk en rimelig god stor frigang imellem. Sådan der, mand. Nå, jeg skal lige heroppe og se, hvad delen er det der. Hvorfor holder han det op? Det var da mærkeligt. Åh! Han skal, jeg tænker også, hvorfor skal han... Han stoppede jo midt på skinnerne nærmest, synes jeg, det lignede. Gud, kommer de allerede skal hente den lastbil der? Jeg er jo ikke færdig, mand! Nej! Nå, hvad, hvor skal han hente ham der, eller hvad? Nå, han pakker nok til med det samme. Okay, det kan da egentlig godt være. Ej, altså, jeg må skynde mig lidt, da jeg bliver færdig her. Det kan jeg godt se. Nu holder min gaffeltruk ikke i vejen, vel? Ah, nej. Det var det med godt. Nå, vi må... Vi skal lige se, hvad han laver ham der. Jeg er nysgerrig. Jeg er simpelthen nysgerrig på det der. Og man kan ramme den der trailer der. Det er da egentlig meget godt gået, det der, synes jeg. Jeg er nærmest ligesom at se, når jeg bakker jo. Skovhuggeren, han er altså også god til at bakke. Nå, det tror jeg bare, jeg skal lade være med at kommentere på det der. Det ser vist rimelig godt ud. Jeg vælger. Nå, det kunne være, at ved du hvad, jeg drejer lige den her vej her. Jeg skal altså lige ind og lige ned her gang, sådan der. Så må jeg lige op og se med og snakke med ham der. Så er jeg tilbage lige om et øjeblik. Nå, okay. Jeg vælger. Ja, han havde fået at vide, at træneren den skulle hentes kl. 12, sagde han. Kl. 12? Ah, men okay, det kan jeg så også godt lige nå, men det havde hans chef sagt til ham. Nå, tænkte jeg bare, det var da mærkeligt. Jamen, jeg må jo se og få kastet nogle varer ind, tænker jeg lidt. Det var de der fire, har vi kørt ind. Vi har kørt de der fire stole ind og de der to badekar. Så skal vi have, fire af de der over os. De her tagsbund, men der bliver jeg altså nødt til at bruge den her år. Nå, men han skulle lige ordne nogle ting, og så kobler han på et tidspunkt, nemlig. Ja. Det, man bliver for også travlt her, når man skal lave noget. Nå, vi løfter lige den her lidt. Hvor vil lige have den her bare give over. Altså, nu er en lampe, den der kan lyse. Nå, mega godt.
Og det der, der står der og flyder der, det skal jeg jo egentlig også køre på plads. Det har jeg bare ikke haft tid til, nemlig. Jeg har simpelthen ikke haft tid til. Nå, skulle vi ikke, hvis nu vi kører den der fremad der engang. Sådan der. Så regner jeg med, at vi kan lige kravle op og tage en af de der, de øverste op, tænker jeg. Fordi så kan vi tage de tre nederste, der står på, på jorden der også. Vil det ikke være en god idé? Og så, hvis nu jeg stabler dem hernede, skal jeg lige se, om jeg kan ramme den der op. Det vil dele med mig, hvis jeg kunne det. Skal jeg lige se engang. Vi skal lige lidt højere op der. Åh, jeg kan ikke se disse mand. Det var da irriterende. Hvor langt skal vi op? Er det deromkring? Ja, det må det være næsten. Ja, ja, det der, det er jo perfekt kørt, mand. Sådan der. Bum, op med den der, og vi slår i bak. Sådan, ned med den her. Nu skal vi lige se, der er ikke noget der. Mæh, mand. Nå, vi kører, hvor skal vi køre den bare herover? Så kan vi tage den med elhesten og køre ud, jo. Men jeg bliver nok lige nødt til, og gud, kan der stå to oven på hinanden der? Inde i den der, ikke? Ja, det vil jeg håbe, der kan. Det vil jeg delme håbe, der kan, da. Det er lige se, om vi ikke... Nå, vi må have læset 2-3 stykker mere. Eller ikke læse, men vi skal lige have dem oven på hinanden. Jeg er nødt til. Kan jeg lige se, om jeg rammer det ud. Og det håber vi. Op med den der, og i bakgear. Sådan der. Mega godt. Nu vil vi lige få læset, så de kommer oven på hinanden her. Jeg er dæmme spændt på, om de kan komme ind så. Men så kan vi ikke... Ja, så må jeg jo bare nøjes med at sætte dem i et lag, hvis det er. Det kan jeg jo også se. Ellers så ved jeg ikke, om vi skal sætte noget andet ovenpå. Nu skal jeg se, om jeg kan finde ud af at komme bare nogenlunde lige ovenpå den her. Det ville jo være rart, jo. Ligge der. Vi skal lige lidt længere ind. Sådan der. Oh, ja, det der, det bliver nok mega svært. Vi kommer lige til at køre den der ringer. Sådan der. Så jumper vi lige ud, fordi jeg skal altså lige se, om den der kan komme ind derude. Nej. Det kan jeg nok ikke. Nå, vi må op i den her. Nu vil jeg se, om den kan komme ind. Ja, så må vi læse ned igen. Det er også delens, mand. Når man ikke lige ved, hvor højt tingene er her. Sådan der. Og vi løfter lige lidt op. Jeg kommer aldrig med den her. Det kan jeg godt sige, at den er alt for høj. Nu kører vi lige herover, og så stopper vi lige der. Så kan vi lige hoppe ud en gang og se ad. Nej! Det der, det går jo slet ikke. Det kan I godt se, ikke? Det er jo noget skidt, det der. Nå, så må de... det må koste 4 pladser med dem der. Det er der ikke noget at gøre ved. Det er der ikke noget at gøre ved. Vi sætter lige den anden gang. Sådan der. Og vi kører lige herover en gang. Sådan der. Så må vi lige få løftet ned med den derovre. Jeg troede lige, de kunne stå oven på hinanden. Men det kan jeg godt sige. Den er lidt lav, den træder der. Men skulle da godt være lidt højere. Nå, der er jo igen for, vi må have gang i den her igen jo. Så ved vi det til en anden gang jo. Medmindre de kommer med en trailer, der er noget større, det ved jeg jo selvfølgelig ikke. Så jeg skal lige være sikker på, at jeg rammer den ud. Det gør jeg nok nogenlunde deromkring. Det kunne godt se sådan ud i hvert fald. Sådan der. Over den her. Det her, det er altså bare en smarter sag, kan jeg godt sige. Nå, det var den ned. Vi kører den her derind. Sådan der. Den her kan vi egentlig godt køre på plads. Jeg tror ikke, jeg skal bruge den med. Jeg er ikke lige nu i hvert fald. Ellers må vi bare hente den jo. Sådan der. Den får vi slukket, og så kan vi godt det job ud. Nå, vi bruger elhesten til at få læse dem der med. Og så må jeg se, hvor meget mere vi kan have plads til det. Jeg skulle egentlig også have noget af det der, hvad hedder det, ned i baggrunden dernede af min bar. Men det må vi se på. Hvor meget, og hvordan, og hvorledes. Men nu får jeg lige læsset, og så ses vi, når jeg er ved at være færdig med at læse min dejlige pakker her. Så hej så længe! Sådan der, mand. Så blev vi delt med færdig her. Det var altså mega lækkert. Nå, vi må heller lige få den der op en gang. Sådan så
Det hele det kan spænde andet derude jo. Nå. Jeg ved ikke, om han kunne tænke sig at køre det der lidt frem, eller hvad den han har tænkt sig der. Det kunne være meget rart jo. Så kunne jeg lige komme ind og åbne, for, eller få åbent siden der, så kunne jeg lige få, hvad hedder det, spændt bånd på den jo. Det ville være dejligt. Ja, jeg må have gang i den igen, fordi jeg skulle jo lige se, om ikke vi kunne få læse noget i højden over. Det gik jo lidt fint jo. Men det var jo nødt til at gøre herud, og så få det kørt ind bagefter. Så det var dejligt. Der kom lige lidt søm og lidt skruer på, nogle tønder og nogle spande, og ja. Så fik jeg faktisk det hele med på min huskeliste. Det var del med dejligt. Nå, vi dumper lige ud. Vi må lige op og høre, om ikke han kan tænke sig at køre det frem her. Så kan jeg lige få åbnet og få spændt på dem. Så det, vi hører ham lige ad. Så danne mande, det var jo rart, han lige gad at rykke lidt. Nå, vi skal lige have noget. Jeg kan lige nå at få bånd på den der, og den der også, og den der, og den der. Jeg skal lige sætte noget bånd på det hele, for det burde jo egentlig faktisk være hans job. Men ved jeg ikke, om jeg kan komme. Kan jeg komme ind og få bånd på den ind, når jeg ser gang? Ja, det kunne jeg faktisk godt, så det var del med. Det var meget godt. Nå, så er der bånd på, og det skulle gerne blive stående jo. Jeg ved ikke. Ved du hvad, vi lukker den lige. Det kan vi godt gøre. Så er det hele. Så er det gjort for ham og det hele. Det der, det er altså smart. Prøv lige at se en gang skydedør. Nå, vi må heller lige få lukket den her også. Wow. Hvad var det, jeg lige fik lavet der? Åh, det var et skud, der gerne var den rigtige. Sådan der. Og vi skal lige have den sidste med her også. Sådan der. Sådan der. Så er der lukket og slukket, var jeg lige ved at sige. Så ja, så kan han jo egentlig godt daft, når han får tid, tænker jeg. Det kunne han jo egentlig godt, men jeg ved ikke lige, hvornår han kører. Det må jeg lige høre ham om en gang. Nå, men han kører om han kører om lidt, sagde han. Der var ikke så meget der. Jeg havde lukket og bånd på det hele, og det var bare klart, så det var et flot træk der. Det er et flot træk, men ved hvad? Han kører i en daf. XF, du. Nej, det er bare. Hold fast, mand. Det er faktisk en fed lastbil. Jeg siger det bare. Det er godt, han ikke kom i en Volvo. Jeg hader Volvo. Jeg ved ikke, hvorfor. Men bortset fra det, ikke også? Så vil jeg bare lige sige, at vi skal lige op en gang her, skal vi lige lukke den der port der. Og vi kan også godt lukke den anden her. Jeg har faktisk sat en annonce i avisen. Fordi jeg kunne godt tænke mig at få solgt den der gamle røde traktor derovre, den der Volvo der, jeg har. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge den til, altså. Det er jo simpelthen, mand. Nå, ja, vi må hellere lige få tømt det her på plads her, og få det slukket jo. Men den har jeg fået sat i avisen, og jeg har ikke sat nogen pris på. Det er lidt med vilje, for jeg skal se, om der er nogen, der vil ind og byde sådan rimelig godt for den, nemlig. Det kunne jo være, at man var heldig, så man kunne få en god skilling for den traktor der. Nå. Jamen, jeg skal vi også lige ind i en gang. Og det kører vi lige over. Det er mega smart. Man kan både se det fra den ene side og den anden side. Sådan der. Vi får lige stoppet den, og så jobber vi ud igen. Du, hvad vi skulle se det næste gang udefra, hvordan man kører sådan en der. Nå, men vi skal videre. Aha. Og vi lukker lige på den her også. For jeg tror ikke, jeg skal herind mere i dag. Skal jeg det? Ej, nu skulle jeg have sat det der på plads. Ja, det bliver ikke lige nu. Nå, den der ned. Sådan der. Sådan der, man. Det er mega godt, det her. Nå, men der kommer nok ikke nogen penge på kontoen for det der dejlige guft, der står inde i, hvad hedder det, træneren der. Nu lige er låst der. Før at i morgen, eller sådan noget, lige den der kring. Måske 2 dage. Men det skal jo gerne snart komme med nogle penge, når vi har fået solgt det der. Fordi at jeg skal jo dele med ned og have betalt til banklånet ned. Så kan han dele med bare at køre, når han vil. Nu tænker jeg, at jeg skal have læst noget trafis, så vi skal ned og have solgt ned på brandstationen, og så op. Jeg er faktisk oppe ved siden af, hvor jeg selv bor. Ved du hvad, vi kører lige ham herovre engang. Men jeg tænker også på, at vi skal også vaske den der Volvo der engang. Så kunne det måske være, at jeg skulle smide et billede i den der annonce der også måske. Det sagde de nede på avisen, at det kan godt betale sig at sætte billeder på.
Fordi det er altså noget, det er noget mere eftertragtet. Så det må jeg også lige prøve at finde ud af. Nu skal vi lige have lukket herover. Sådan der. Og så kravler vi ud igennem døren herovre. Ligesom vi bare går. Sådan der. Og vi lukker lige igen. Bum! Så er det med lukket, du. Nå, men det var dejligt, vi fik læst den lastbil der. Og så må jeg se, hvornår jeg skal have fat i ham igen. Eller i hvert fald i det der transportfirma, der kommer og henter alle varerne der. Det synes jeg er mega fedt. Så er jeg fri for at skal ligge og køre frem og tilbage. Fordi det vil jeg, det vil jo blive alt for besværligt for mig jo. Det kan I godt se, ikke? Ja, der er ikke andet for, at vi må ind og have læsset... Nej, se, der er den, ikke? Hvis nu er lige vaskerne, så må de ske lige få smidt et billede og så smidt bonnonsen der. Så kan det være, at det måske hjælper lidt. Nå, jeg ved ikke, hvad sådan en den kan give i indtægter der. Det ville jo være rart at få en ordentlig sæt penge for den. Jeg har faktisk ladet mig fortælle, at den kan godt være mange penge værd, men jeg ved det ikke. Nu har den jo kørt rimelig mange timer. Nå, vi må op i vores gummiged her. Og det er jo desværre en Volvo, men sådan er særen en gang imellem. Nogle gange kan man... Ja, lad os bare sige det nogle gange, så er man bare nødt til at køre en Volvo. Det er ikke noget, der behager mig, men jeg bliver nødt til det. Nå, nu skal vi dele med at have læst noget træf især, så vi kan komme op med det. Og hvis du vil tage det, der ligger herovre først. Tænker jeg lidt, det må være en god idé. Åh, den der. Det er da helt galt med hosen i dag. Nej, det der tid er noget fandt i halsen på mig. Jeg er kriger. Sådan der. Og det er mega godt det her. Mega godt, vi får læst alt det her. Og det her år, det er i hvert fald det tørreste, kan man sige. Men altså, det der ligger over den anden side, det er altså også rimelig tørt, vil jeg bare lige hilse at sige. Det vil jeg sådan set hilse at sige. Nå, det bliver godt, at vi lige kommer op til brændstationen med noget træfis og får nogle penge for det også. Og så selvfølgelig også op ved på den der lille huskov, eller hvad det er for noget, der ligger op, hvor jeg selv bor. Den er lige lidt længere væk. Jeg var engang deroppe for lang en tid siden. Så. Det hjælper der hovedet her, kan man sige. Så det er jo dejligt. Det er jo det. Det er jo mega skønt, den sammen her. Åh, der er en der, mand. Bum, lum, sagde det bare. Ja, ja. Så jeg ved ikke, det kunne være fedt, hvis der kom et ordentligt bud på sådan en traktor der, tænker jeg lidt. Så her skal vi ikke køre ind i den der væg der, fordi den gider vi ikke øvrigt. Det kan være, at jeg må hellere tage en kus bagefter, så fejle det der ud der bagefter der. Det er lidt svært lige at komme ind og få det derinde. Men vi kan fejle ud med en kus, det ved jeg i hvert fald. Så det får jeg gjort på et tidspunkt. Det kan vi bare køre over og tage her fra den anden side af. Jeg har jo ikke mere oppe i selve siloen. Der ligger måske en lille smule, men det er nok ikke så meget. Det er nok ikke så meget. Så, hvornår den der er fyldt? Der går lige et par skovle nu, tror jeg, tænker jeg lidt her. Der går nok lige et par skovle nu. Men der burde være rigeligt til begge steder i hvert fald. Og ellers så... det er der også. Det skal der være. Men jeg skal også ikke forglemme, at jeg skal sørge for, at der selvfølgelig også er træfis til min trappelemand deroppe. Men han har lidt, fordi alle de der... Eller ikke alle, der havde jo to paller. De der sorte paller der. De var fyldt med træflis, og så havde jeg alle de her løse paller, der stod herinde, også med træflis. Og plus dem, der stod nede på fabrikken dernede sydpå, på det der savværk dernede. Nu kan jeg ikke være med i den der. Det har jeg været op med hos træpillemanden, og han har selvfølgelig også fået nogle paller af mig. Sådan der, vi smider lige i skoven der, og vi tænker lige, stopper den der. Og så træsker vi ud af ham her, og så må vi dele med i gang med, og... kan jeg ikke lige snige mig igennem her? Jo. Må vi ind i den her og få startet den? Jeg skal lige se en gang. Den er vist god nok. Nå, vi skal ind i den her. Sådan der. Vi får startet, og så får vi lige
trukket den der om op bagpå der, så vi kan komme af sted. Forhåbentlig, mand. Ej, jeg skal altså lige ringe, det bliver nødt til. Nej, jeg skal også have tanket den her. For det, den i skivet, mand. Nå, jeg skal lige ringe til den gamle, det har jeg lovet, det er helt glemt. Så er jeg tilbage lige om lidt. Sådan det er, mand. Så kom vi afsted. Det er fordi, jeg lovede lige at give ham min besked, nemlig. Så det er jo fint nok. Wow. Nå, så kom han også afsted, kan jeg se. Hvor delen i skivet da. Ja, det må du da nok sige, mand. Hold da fast. Han virker ikke, som om han er mega travlt, ham der. Hvor skal han hen? Nå, han kører måske bagom. Ja, det gør han. Nå, det er jo fint nok. Jamen, vi kører hver til sit. Fedt, mand, vi fik læst den der lastbil der. Og det kommer afsted der, så håber jeg, kan få nogle penge i morgen, eller også måske... Ja, i overmorgen måske. Nu må vi se. Men jeg skal i hvert fald ned på brandstationen først og frem til, og vi skal have afleveret noget træfligt til dem, og det får jeg jo selvfølgelig lidt skejse for, så nu må vi se. Men det plejer at give rimelig godt, når vi kommer ned i hvert fald. Jeg kunne have lavet sådan en vaffel længe med softdej. Det smager så godt, altså. Jeg siger det bare. Det kunne være, at vi skulle... ja, det bliver man nødt til. Vi bliver nødt til at trille ind på tanken på tilbagevejen. Vi skal simpelthen have noget fuel på. Ellers så er jeg bange for, at jeg kører tør et eller andet tid. Og det kan jeg lige så godt sige med det samme. Det har jeg simpelthen bare ikke lyst til. Og det der... Adlu der, det kan jeg nok godt vente med til i morgen måske. Så må jeg køre ned til Eddie og købe noget AdBlue. Jeg ved ikke, om jeg har mere derhjemme. Det ved jeg faktisk ikke. Nu må vi finde ud af jo. Nå, vi skulle... nu kan jeg ikke huske, at det her, det bor. Nej, det er næste gang, mand. Så er det nu sammen, skovhugger. Vi skal til venstre her. Så er der en der. Så ved vi, hvor vi er henne. Bummelummelum. Vi skal rundt, og jeg ved ikke helt... ham der, han kører over, du. Nej! Det er simpelthen... Ja, de har faktisk... det er dem, der har en hvid streg, der skal holde tilbage. Det er simpelthen plastersvindel, det her. De kører fuldstændig, som de har lyst til. Nå, vi skal op på... Jeg ved ikke... kan jeg bakke op på den der rest der? Ja, det må ikke det, jeg kan det. Hvis ellers der man kan blive fri for... jeg ved ikke... vi sætter lige noget roterblink på her, så kan folk da se, at jeg lige er i gang med at skal bakke her i hvert fald. Sådan der. Så må vi se, om ikke jeg kan komme op der, tænker jeg lidt. Nu skal vi bare lige være sikre på, at vi ikke rammer noget herovre. Jeg kan faktisk ikke huske, om der stod en stolpe. Ja, nå, det var da rart at sige, at I kunne holde lidt tilbage der. Ah, nej, den er fint nok, den her. Ja, der stod en stolpe, jeg kunne godt huske det jo. Ja, slap af, kammerat. Jeg skal jo op, ikke også? Altså du. Nå, vi skal over siloen, og så skal vi dele med at tømme det her. Vi skal lige passe på den der polisbil, der holdt derom, kan jeg godt se. Sådan der. Så får vi fyret det her af, du. Og jeg skulle gerne komme nogle skejser i lommen her. Det er dejligt at se. Ja, ja. Nå, vi skal også lukke det der roserbling igen der. Det bliver vi da sindssygt at sidde og se på i hvert fald. Nå, det var da mega godt. Det giver da rimelig godt det her, kan jeg se. Ja. Den tæller. Det er altså godt der. Og nu er også ved at være tom. Og det giver da... Hvad giver det? Det giver 128.545 kroner. Mega godt. Nå, vi skal til højre. Jeg må nok heller lige vente med at køre, før den er helt nede. Nu er vi trods alt på politistationen. Det er jo ikke noget, man må jo, faktisk. Man skal jo holde stille, til den er helt nede. Sådan der. Så kører vi delen igen. Men vi skal holde øje her, fordi de kører bare, som de har lyst til. Har de fundet flere? Nej, det har de sagt nok ikke, tror jeg. Flere skulpturer. Nå, vi skal til højre. Og det er bare derude af. Vi skal hjem og have læset en gang... hvad hedder det? Træflis mere. Og vi skal lige på tanken først. Det bliver jeg nødt til. For en i skivet. Jeg ved ikke... Skulle vi køre hjem og vaske den der Volvo-traktor der? Det må vi jo nok hellere så tage et billede og få den sat i avisen jo. Den skal i hvert fald ikke ryge til nogen af de der over for de der hula-bula-land der. Det skal være ordentlige folk, du.
der skal købe det, hvis de skal have lov til det i hvert fald. Nå, vi skal tage højre her, og ikke vejen, men ind på tankstationen, for vi skal ind i tanken. Så får vi lige parkeret. Bum! Vi må hellere stoppe den der imens. Det skal man, når man tanker. Sådan der, og så skal jeg have skruet af her. Vi ses om et øjeblik. 6.950 kroner, mand. De ved dæmme godt, hvad de skal have for at få... Bare man skal have lidt sovs i suppen der, eller sovs i gryden. Diesel! Nå, vi skal videre. Ja, ja, sådan er det. Jeg bliver jo lige farvet, hver gang jeg kommer ud herindefra. Jo. Men det, jeg kan ikke gøre noget ved det. Det skal jeg jo på, jo, ellers så kommer ingen vej. Nå, vi skal hjem og have læst lidt mere. Det bliver vi nødt til. Kan man sådan set godt sige. Og så skal vi op og have solgt det. Og ja, der er jo ikke andet for at sige til, at jeg glæder mig lidt til at se, hvor mange penge det giver. Som jeg følte vare på i den der trail der. Det synes jeg altså. Jeg synes faktisk, at det var en fed lastbil, eller trækker, han kom med der, den der DAF der. Den havde, jeg har ikke lige set den der model før der, men den så ud til at køre rimelig godt, så synes jeg i hvert fald. Det var mega fed faktisk. Og så kunne jeg godt lide de der orange farver der. Hold fat, det var fede, mand. Nå, vi skal have bakket til her, og kan vi ikke lige nå for den her trukket rundt der? Sådan der, mand. Mega godt. Skal jeg lige se, hvor vi holder han der, hvis vi kører ind dertil, og så skyder vi den her engang. Ej, for del, mand. Det var en forkert, jeg fik trykket på. Ej, nu har jeg taget sammen, skovhuggeren. Så er der en der. Ej, nej. Det er, hvad der kan ske nogle gange. Så må man lige trykke på. Wow! Ej, det er godt, der er de der med jernbørger på der i kanten, så man ikke kommer helt galt af sted. Nej. Måske der ikke noget ved. For del, mand. Det var der ikke nogen, der så det der. Skidt heldigvis ikke noget. Ja, det er godt, jeg har de der på der i kanten, så man ikke kommer helt galt sted her. Nå, op i den her. Og ja, der er ikke andet end at sige til, at vi må have læsset. Men nu er det sådan, at skovhuggeren han faktisk er... Hvad hedder det? Ved at være færdig for denne gang. Og håber selvfølgelig, I har nyt afsnittet. Mega, mega godt. Og ja, sådan er det jo. Så håber vi, at han snart vil det tilbage igen. Men det tror jeg, han gør. Så kan I have det rigtig godt alle sammen. Vi ses. Hej hej.